Som driftansvarlig er det ikke alt på ventilationsanlægget, du er herre over. Beboeren har også stor indflydelse, og det er derfor vigtigt at have god kommunikation med sine beboere. Da ventilationsanlægget sørger for at fjerne fugten fra boligerne og forsyne dem med ny, frisk luft, er det nemlig ikke længere nødvendigt at lufte ud, som mange ellers har haft for vane at gøre tidligere. Fortæl beboerne, hvilken funktion kontrolventilerne har, hvordan m filtret rengøres, at ventilation giver frisk luft og fjerner fugt, og at ventilationsanlægget genanvender varme. Da der skal foretages en løbende vedligeholdelse af armaturene i lejligheden, er det vigtigt, at du hjælper beboerne til bedre at forstå funktionen af dem. Kontrolventilerne sørger for den rigtige mængde frisk luft til lejlighederne. Disse er indreguleret til en bestemt luftmængde. Hvis denne indstilling ændres, eller de tilstoppes, kan det påvirke de andre boliger i ejendommen negativt. Hvis ventilerne er en type, der kan indstilles, skal man sørge for, at de kommer tilbage til den korrekte indstilling efter rengøring. Hvis emhætten er koblet på ventilationsanlæggets udsugning, er det vigtigt, at beboeren sørger for at rengøre filtret i emhætten, da dette filter er med til at beskytte hele ventilationsanlægget mod fedt og snavs. Ventilationsanlægget genanvender varmen for den udsugede luft til at opvarme den friske luft, der indblæses i boligerne. Ved at åbne for vinduerne lukkes varmen direkte ud til det fri. Radiatorerne skal derfor bruge ekstra energi på at varme den kolde udluft op. Det giver altså en ekstra varmeudgift, når man udlufter og samtidig har ventilation. Sørg for at orientere beboerne om, hvordan boligen bliver ventileret, og hjælp dem til bedre anvendelse. Undgå ændringer på kontrolventiler. Rengør kontrolventiler og filtre i emhætte. Udluftning er ikke nødvendig og udluftning giver unødvendigt varmetab.